Hvor meget ved de danske landsholdsherrer om det VM, de selv spiller med i? Hvem er Serbiens topscorer under VM? Det er Marko Vujin. Hvad er fornavnet på den islandske forsvarsspiller med efternavnet Ingimundursson? Det er Ingimundur. Det er korrekt. Hvad er navnet på Bahrains landstræner? Han er fra Odense, Svendborg, der omkring. Det er en Kirkely. Jeg kan ikke huske fornavn. Kirkely, efternavn i hvert fald. Er det rigtigt? Ulrik Kirkely. Hvilken spiller har fået flest udvisninger hidtil ved VM? Ja, det har ham Ungarn. Var det Ilis, måske? Nej. Det er forkert. Det er Oskar Karlén fra Sverige. I hvilket land er Ulrik Vilbæk født? Tunesien. Det er korrekt. Hvor meget vandt Danmark over Australien i den første VM-kamp? 47-14, tror jeg det var. Det er forkert. 47-12. Hvem har scoret næst flest mål for Danmark hidtil ved VM? Det må være Hans Lindberg. Det er forkert. Det er Kasper Søndergaard med 28. Hvad står der foran på Mikkel Hansens pandebånd? MH24. Det er korrekt.